LA. Min kuffert er pakket. Nu kan vi over til Franne og hente hende, og så skal vi afsted. Vi har fået Franne med. Bilen er pakket, og nu er vi på vej til lufthavnen. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg tænkte, der er lige en lille fnuk. Jeg tænker lige at få lavet en ordentlig intro på den her vlog, fordi at det har været for tidligt til at gøre det indtil nu. Men nu er klokken altså... Hvad er klokken? Lidt over 9. Lidt over 9. Det er fredag den 19. januar, og vi sidder i lufthavnen. Vi skal til LA, Franne og jeg, og vi vil selvfølgelig tage med. Der kommer en vlog hver evig eneste dag, som der har gjort på alle vores US trips. Nu er det tredje tur, så det vil sige, efter den her gang, så er det en tradition. Og hvis I har set vores vlog, hvor vi bestiller en rejse, så kan I måske huske, at det var meningen, vi skulle have været i Chicago og Wisconsin, og hvor vi ser min værtsfamilie og i Chicago nogle dage og sådan noget. Og så i sidste uge er vi sådan her, vejret er godt nok lort. Vi vidste godt, at det ville være koldt, men det var stadig sådan minus 19 grader og snestorm. Man kunne køre, og vi, altså nogen sådan, min venindes værtumor var kørt i grøften og sådan noget. Det var fuldstændig sindssygt. Man kunne ikke komme i skole eller noget, så vi var sådan her, det har vi ikke brug for. Især efter sådan det her vejr i Danmark. Så vi bestemmer os for at ombooke vores fly endnu en gang til LA. Aflyse vores hotel, som vi stadig ikke har fået svar på. Vi har bare krydset fingre for, at vi får penge tilbage. Ja, book hotel og bil og det hele i LA. Vi er på vej til LA nu, og det bliver så skønt, og jeg er så glad for, at vi er på tænk på, hvis vi sad og var på vej ned i minus 20 grader. Det havde jo ikke været rart. Vi skal ned til sommersol. Der er 19 grader cirka. Solnedgang. In and out. Kør bil. Bare sådan hygge os, fordi nu har vi været i LA 2 gange før, så vi... Ej, det er det sidste. Okay, vi skal borte nu. Vi fik lige travlt, fordi vi er altid sådan her, okay, vi gider ikke at stille os i kø til boarding, men så var alle boardet. Men vi har fået vores plads. Det er de bedste pladser, man kan få. Altså, når man flyver economy. Vi sidder nemlig allerbærest. Vi lander os tilbage, uden at irritere nogen. Hallo. Hun kommer I til at se i de næste 9 vlog. Jeg ved ikke, det hakker måske lidt for jer. Vi landede i Los Angeles Airport. Nu skal vi bare lige igennem, det er det sidste, der så flyet. Nu skal vi bare lige igennem alt det der immigration. Og så, den kører lidt hurtigere, End bare til, okay, sige ja. Og efter vi har været igennem immigration, så skal vi hente vores bil. Det går forhåbentlig, fingers crossed, smurt. Hvis I har set vores, bare lige et billede af det her, det kunne man sige. Se vores vlog fra vores første LA vlogs for 2 år siden. Så ved I, at vi havde lidt problemer. Kan ikke gå tilbage og se, det er simpelthen de bedste vlogs. Den her gang tror vi, vi har styr på det hele. Men nu skal vi igennem immigration og sådan noget, men man faktisk ikke kan kamera der. Så vi snakkes senere. Klokken er 16:35, og det er lidt tid siden, at vi har snakket sidst. Fordi at vi endte med at være i immigration i seriøst 2 timer. Vi har vores kuffert, og så skulle vi hen med, I ved sådan en shuttle, hen og have... Hen og have vores bil, og der har vi også stået i kø noget tid. Den bilkategori, vi skulle have og sådan noget, vi har altid lidt problemer. Men vi er lucky girls. Vi har lucky girls syndrome. Og det står vi ved. Det her så ender med at gøre, vi snakker lidt sødt med ham. Vi får også hans nummer, bliver inviteret til solnedgang i Malibu og sådan noget. Han har en fætter, der har et godt spot og der og sådan noget. Så vi charmerer os lidt ind. Det var det, du sagde, vi skulle gøre, og det virkede. Fordi så han sådan her, okay, vi skriver under på den her bil, men jeg upgrader jer til den her, som I ikke må få, fordi at vi er under 25. Så nu, og det lyder så fucked up, men vi er blevet upgraded til en Nissan. Men den er fucking fed. Vi skal nok vise jer den senere. Den er vi op og kører nu. Nu har vi energi igen. Det er fordi, den er kæmpe, og det er det, vi har brug for. Det har vi. Vi har bare brug for en stor bil, man træder op i, hvor der kan være kufferter. Og vi kan sidde om i bagagerummet. Det er jo heller ikke fordi, den er sådan fucking fed indeni. Nej. Og det er nice, fordi det er vores, det er også vores tos bil i LA. Det er fucking sejt. Ja. Ej, og vi kan begge to lade. Nej, der er sådan en. Ja, det havde jeg jo lige spottet. Vil du have min bag? Det her, det er altid sådan, det fungerer. Så får du den her. Og så skal jeg have rykket sædet helt frem. Okay, ikke engang helt frem. Because she got them long legs. Og så der automatisk giver det altid rart. Så kan man ikke rigtig fuck op. Nu skal jeg lige huske, hvad der er. Nej, er der ikke en nøgle? Skal jeg bare trykke tænd? Han. Vi
er kommet ind på Chipotle, og det er den, som der ligger lige der, hvor vores første hus lå. Så det er lidt nostalgisk for os, og så er vi bare blandet det helt sammen. Vi blander altid det helt sammen. Vi får brown rice, og så får vi det der... Vi ved ikke, vi tror ikke, det er det, der hedder steak. Men det er i hvert fald det lækre kød, der ser sådan der ud, sådan lidt shredded-agtigt. Og så guac og corn, salsa, alt. Lækkert. Alt godt fra. Oh nej. Hvilken var nu din? Okay, godt. Hvad valgte du da? Pepsi. Max. Eller Diet Coke. Jeg valgte Diet Coke. Du valgte Coke Zero. Ja, don't like. Og så chips, selvfølgelig. Så det skal vi have nu. Ja. Så er vi tjekket ind på vores hotel. Vi spiste Chipotle, og så var det meningen, vi skulle have været i Target. Men på vej derhen, så var vi sådan her. Vi kunne ikke fokusere. Slet ikke fokus. Altså, vi er så trætte, og det er sådan, det ender i alle de her vlogs, hvor vi rejser til USA, og vi bliver næsten lige overrasket hver gang. Vi ville bare lige have været hen og have lidt snacks, men det er sådan, der er no way. Vi er nødt til at bruge vores sidste energi. Fordi det er også sådan lidt, man skal lige vende sig til at køre i LA-trafik igen, fordi den er something else. Det er jo sådan 6 baner på motorvejen, og kan I stå der? Hvad fuck er det, der sker? Det er fucking løgn. Okay, der er problemer med min kamera. Så alt er som det... Det er den fjernbetjening, vi har derhjemme. Så kan jeg blive sådan lidt nostalgisk. Jo, man skal lige vende sig til at køre i elektrofil igen. Og den der bil er fucking stor at køre i. Den er virkelig, virkelig, virkelig svær at køre i. Så jeg kan næsten ikke magte. Det er den største bil, jeg nogensinde har kørt. Vi tjekker ind. Jeg vil lige give en room tour, det er det her ved. Nå, her kommer jeg ind. Det er faktisk meget fint. Vi bor på sådan... Det er sådan en kæde, der hedder Sonder. Og så bor vi i Santa Monica. Og så har vi badeværelset her, det er virkelig flot. Det ser sådan her ud. Jeg synes, det er flottere, end det lyder lige nu. Jeg kan bare ikke være så entusiastisk som en lille marmor. Og vildt godt lys her. Ser bare ikke lige så godt ud. Jeg breaker ud. Jeg synes, det er grim ud. Så har vi et lille skab her. Og herover har vi vores seng. Den ser så dejlig ud, men vi skal lige fjerne vores makeup og hygge tøj på. Ned hen for slæder i bilen, den har vi glemt. Så har vi et langt skrivebord. En kaffemaskine. Og et vindue her, vi har bare lige rullet for. Det er faktisk meget fint. Et meget fint hotel. Okay, nattøjet kommer på, og vi har fået fjernet makeup. Kan I se mig? Okay, den kan jeg ikke lade rykke for. Jeg har simpelthen svært ved at snakke i den her vlog. Vi har fået creme på, olie eller gua sha, børstet tænder og mega dejligt. Så det hjælper lidt. Nu føler jeg, at man har fået sådan lidt mere energi. Energi nok til, at man måske kan holde sig vågen til tid. Altså klokken, den er jo kun, det der lidt af problemet. Klokken kun 7. 5:07. Og det føles også bare som senere, fordi der er mørkt udenfor. Og de andre gange, vi har været her, har vi jo først været her i sådan marts-april. Så der bliver der først, der er solnedgang først omkring kl. 8. Nu går solen ned kl. 5, fordi det jo kun er januar. Så det føles også bare som om, det er mega sent. Men vi prøver at holde os vågen til klokken 9 i hvert fald. Nu vil vi i hvert fald prøve at få sat X-factor på og på fjernsynet. Og så holder vi lige en time, to eller to endnu. Jeg ved det ikke. Skal vi det i nattøj? Okay, skal vi det? Jo, okay. Vi går lige ned. Vi går lige ned i receptionen, selvom der er vand. Vi har ikke noget vand, fordi nu tror vi ikke Target eller noget. Og så har vi også glemt at oplade i bilen. Okay, det gør vi. Okay, jeg filmer lige på mobilen, for jeg har ikke lige. Men vi er ude i nattøj. Og vi har fundet en vandmaskine lige ude for døren, så det er dejligt. Ja, hver en kop pakket ind. Ja. Shake that ass for drink. Shake that ass for drink. Ja, vi har fundet det her lille room. Og der er flere ørepropper, jeg snorker. Så kan man få lidt coffee creamer og lidt kaffe. Det er deres egne små coffee pots. Det burde det faktisk, siger de. Vigtigt til to. Jo. Nå, nu fik jeg så ikke lige mit kamera med, fordi det var ikke meningen, vi skulle det her. Og det er sådan lidt, vi går rundt i vores nattøj fra det. Og vi har lavet skincare. Men nu er vi på vej over, der ligger sådan en, der hedder Smart & Fine herovre, som er en... supermarked. Jeg har aldrig hørt om Smart & Fine, men det ser kæmpestort ud. Så der går vi ind nu og lige får lidt snacks. Vi har aldrig boet i LA, hvor man sådan kunne gå til ting. Men vi bor lige midt på Santa Monica Boulevard. Det er egentlig rimelig nice. Her er den Smart & Smart & Fine. Jeg troede, det hedder Find. Gud, det skal ligne det, Smart & Fine dog. Her er den. Vi skal lige gå en lidt creepy gade derhen, men lad os se. Lad os se, hvad det kan. Det ser lækkert ud. Prøv at se, hvordan grøntsagerne ligger og frugterne, Fanny. Ja, prøv at se. Ja, vi er sjove. Det ligger så lækkert, det her. Ja. Okay, vi skal finde noget lækkert frugt. Det er jo fredag, og vi skal se X-Facts. And y'all know what that means. Ej, prøv at se. Det er sådan noget glaze for strawberries. Hvad skal det betyde? De har jo sjove ting.
Jamen det er glaze. Hvad betyder det? Sådan det. Sådan noget. Vi er kommet tilbage, og vi endte med at købe dem her som altid sammen med den her dip. Det er den bedste kombi i verden. Og så købte vi noget vandmelon og nogle vindruer. Og så er mit kamera, nu er det gået helt kaput. Altså det virker, det kan tænde og sådan noget, og det har lyd. Men jeg filmer lige på min iPhone, fordi at, det fungerer ikke. Men når jeg tænder, flipskærmen virker ikke. Der er ikke noget billede, så det vil sige, at jeg kan ikke se noget af det, jeg filmer. Jeg kan ikke være sikker på, at jeg rent faktisk filmer. Det kan jeg jo ikke. Jeg kan ikke se, om det er fokus eller noget. Lort! Det sker hver gang, vi er ude at rejse. Og jeg har, det har seriøst ikke. Prøv at se. Det tager nok et billede nu. Ja, det tager et billede. Men det... Jeg ved ikke lige, hvad fuck. Det er så træls. Også fordi de er ikke billigere i USA. De er faktisk lidt dyrere. Ja, det her var dyrere sidst. Det har jeg også købt i USA, fordi det gik også et stykke af LA. Der er noget med LA. Det er blevet dagen efter, og jeg er ved at redigere vloggen fra i går, den allerførste LA-vlog, og jeg kan se, at jeg ikke har fået lavet en outro. Så jeg tænker lige, at jeg har fået den afsluttet. Jeg håber, at den var fin, at det sådan var nok. Det er den nok, hvis I ser det her, så er det blevet nok for en lille rejse, en lille travel-vlog. Så hvis I har siddet med hertil, så synes jeg, at I skal gå ned og skrive LA. LA. I den, fordi det må du godt i den første. Ja. LA. Kan du skrive, hey LA. Og så håber jeg, at I har det rigtig, rigtig godt. Og så ses I bare i vores næste LA-vlog, der kommer op i overmorgen. Hvis alt går, som det skal. Jeg tør ikke love noget, hvis I nu får en dag der. Det kommer op very soon. Kys.